Der findes vel næppe noget menneske i Danmarks historie, hvis liv er så veldokumenteret og velbeskrevet som H.C. Andersens. Og det skyldes jo i høj grad ikke mindst ham selv, for magen til flittig skribent har vi vel næppe ejet. Vi kan selvfølgelig trække en lang række paralleller til hans personlige liv fra hans skønlitterære dækning, eventyrene, romanerne, digtene. Men det er selvfølgelig navnligt de selvbiografiske værker, der ikke lader os et sekund i tvivl om hans gøren og laden. Og når man til de såkaldte værker lægger hans dagbøger og omfattende brevskriveri oveni, ja, så er der ikke meget overladt til fantasien. Eller rettere, det er der måske netop, for Andersen skriver så levende om sig selv, at man stort set føler, at man selv er midt i hans glæder og trængsler. Allerede som ung menneske skrev han meget, og her har jeg lyst til at genfortælle, eller snarere gengive, for jeg kan slet ikke fortælle så godt som han, gengive nogle af hans oplevelser fra lille juleaften 1825. Et tidspunkt, hvor Andersen var 20 år, var kommet i skole hos den skrækkelige Meisling i Slagelse og havde vundet sig af skældige velgører i København. Og netop til hovedstaden var han draget for at fejre julen. Han boede hos familien Wulf og dirrede af spænding, for om aftenen skulle der være julebal med mange prominente gæster. Lige inden ballets begyndelse skriver han i sin dagbog. Vognene ruller derude. Nu kommer kongen. Jeg skal også derop og se kadetterne. Klokken otte kommer Lotte Øenslager og de andre. Åh, var jeg blot mere pyntet? Ja, bekymringer var der selvfølgelig også i blandet spændingen. Lotte Øenslager var den store digter Adam Øenslagers datter, hvem Andersen et par dage tidligere havde bildt sig selv ind, at han var forelsket i for det var nu sådan noget, man var, når man gik i skolens øverste klasse. Selve ballet får vi en beskrivelse af i Levnesbogen. Der skriver han, Om aftenen skulle der være et stort ball hos Wulfs. Der kom hun med sin far. Jeg havde stor lyst til at danse, men da jeg ved præsentationen for kongen så kadetterne danse, tabte jeg rent modet, jeg pyntede mig på bedste måde, men det eneste gode klædningsstykke, jeg havde, var en lang blå frakke, syet til denne juli slagelse. Den kom jeg ned med. Alle lysekronerne var tændte, prinserne sad inde i et lille værelse, uniformerne gjorde stærkt indtryk på mig. Jeg følte mig lidt generet over min frakke, som tog sig så godt ud i slagelse. De fremmede kom nu, mit hjerte bankede. Jeg så kommandøren væske til sin kone. Det anede mig, at det var min frakke, det galt, og jeg ikke godt kunne gå der i den. Jeg gik hen til fruen og spurgte hende ærligt ad. Har din kjole, er det bedre, sagde hun. Jeg fløj op på mit værelse. Jeg havde vel en kjole, men den var af groft, gråt klæde. Jeg gik i skole med den ellers. Den tog jeg nu på, børstede den halvt i tu og kom ind. Men herregud! Alle herrene dernede var så forlegen, ingen talte til mig uden øens læger. Men jeg kom i dårligt humør. Man tager dig for en opvarter, tænkte jeg, og således skal Lotte se mig. Åh, oh, jeg skammede mig så uhyre over den grå kjole, listede mig alt klokken ni bort, fløj på mit værelse, hvor jeg græd til at falde i søvn, og sagde så næste dag, at jeg for hovedpines skyld var gået bort alt før ballet begyndte. Ak ja, sikken en skuffelse for den unge forelskede og forfængelige 20 års knøs. Men man lader jo ikke meget gå ind på i den alder. Selv ikke Andersen, for han fortsætter. Næste morgen fandt jeg også, at frøken Wulf var dog langt smukkere i mine øjne end Lotte lærer, og at hun også var langt frommere og mere venlig imod mig i går aftes. Og meget længere var julen i 1825 ikke i København for H.C. Andersen. Jeg skulle hjem til slagelse igen. Kun otte dage havde mit ophold været. Mejsling ville, at jeg skulle være i den sidste halvdel af juleferien i hans hus for at lege med børnene.